Mit navn er Malene Knudsen, og jeg er 27 år. Jeg er service- og rådgivningsagent i Nordeas Telefonbank. Hvad kan et studie på Erhvervsakademiet Lillebælt føre til? Vi har besøgt nogle tidligere studerende for at se, hvor de er i dag, godt 5 år efter de startede på deres studie. På eal.dk/2020 kan du se, hvordan det går dem. Men hvad med dig? Hvor er du om 5 år i 2020?